I erhverv og udvikling, der har vi rigtig god erfaring med at være der, hvor vores kursister er. Og det vil jo så sige ude i erhvervsvirksomheder eller i virksomheder ude i kommunen. Og der har vi rigtig god erfaring med at lave en sammensætning af vores undervisning, som gør, at de kan gå direkte ud og bruge det, de lærer på kurset. Vi tager faktisk direkte udgangspunkt i deres dagligdag og de tekster og de forventninger, der er til, hvad de skriver i dagligdagen. Og det bliver så omdrejningspunktet for de kurser, vi tilbyder forskellige steder. Så det er altså ikke som at komme i skole igen, som man kender det. Det er som at være på arbejde, men hvor vi kobler noget bevidsthed og noget færdighed i skrivning ovenpå. Og det synes jeg, vi kan sige, at vi har gode erfaringer med. Blandt andet inden for dokumentationsområdet, hvor vi i flere kommuner har været ude og lave længere forløb, fordi kommunerne har valgt, at alle medarbejdere skulle igennem en opkvalificering inden for skriftlig kommunikation. Og vores erfaring derfra er, at det samarbejde, vi har fået skabt, både er til fordel for os som undervisere, men i høj grad også for arbejdspladserne. Fordi det viser sig, at de igennem de forløb, vi tilbyder, får en helt anden indsigt i, hvor medarbejderne er. Ikke mindst i forhold til de IT-systemer, de skal kommunikere i. Fordi det, der er i fokus, er ikke kun at skrive det rigtige, men også at skrive de rigtige steder og på den rigtige måde. Og der har vi jo i meget høj grad gensidig glæde af at samarbejde med de afdelinger, som har ansvar for dokumentationen.